gøre det morgen, ikke længe eller hvad? Hvis det ikke er højt nok, så må jeg lige i hjørnet til det. Det er helt muligt. Jamen, velkommen til Guitar nu live med jer. Det har vi faktisk haft snakket om, mens vi sad og lavede alle de her mange programmer, som vi lavede en periode, så vi snakket om, at vi kunne da bare skænge med dem, man sad og nørdede med, eller troede, man nørdede med. De også var der, og kunne nørde med. I stedet for, at vi sad og gætter på, hvad jeg gerne hørte om, så var det bare lidt, der kom nogen. Og lyttede, så nu tænkte vi, kunne vi komme på af. Så var jeg i går, og der spillede vi nogle numre, og snakkede om rytmegitar. Hvor mange var der var her i går? Nå, så ved I jo, at vi snakkede om rytmegitar og roller. Og så lovede vi, at vi hører jer, I kan huske, hvad det var. God start på dagen, ikke? Nå, men pensler på afgangsprøve. Jeg er skolelærer at spille. Det er hård kosten, når I går ud. Så der er afgangsprøve. Ja, det ved jeg ikke. Nå, så hvad skal vi lave i dag? I dag har vi tænkt os at tale lidt om det der med at spille solo. Både at spille solo i forhold til de her tracks, vi har lavet nogle tracks for ligesom at have udgangspunkt i et eller andet, jeg skulle blive frygtelig flyvsk. Så vi har lavet nogle tracks, som vi spillede til i går og snakkede på bygitar, og så ligesom tage de samme tracks, og så i hvert fald have udgangspunkt i dem, når vi skal spille solo, og ligesom begynde at snakke om, hvordan griber vi det, hvad gør vi egentlig, og hvorfor gør vi, som vi gør, og hvad drømte vi må gøre i stedet. Hvad kunne vi godt tænke sig, at men og så var det til. Så var det til. Det var nogen, der kan huske. Men hvis vi nu starter med de tracks, Simon havde lavet, som er ret åbent, og som bare er lidt simmeragtigt derude af, og så spiller vi det, så tager vi den derfra. Okay. Så er vi vågne det også alle sammen. Thank you.
Nå! Ja. Vi skulle snakke solo, og vi spillede lidt solo her, og vi fik rørt fingrene lidt. Hvad tænker du? Hvor begynder du? Hvorfor gør du, som du gør? Hvis du skal spille solo her, hvis du skulle spille solo på tracket, hvad gør du? Hvordan angriber du det? Jamen, altså... Der er næsten ikke noget i det her. Det er meget, der har lavet det, så jeg må godt sige, at der næsten ikke er noget i tracket. Der er en akkord, og så... Det er der, man bare spiller nogle få toner, som lige, altså, ja. Og den sidste ting,
man må godt larme, ikke? Gør jeg. Jeg kan godt lide larm. Det betragter jeg som larm. Jeg kan godt lide larm. Og nogle gange så synes jeg faktisk godt, man kan slippe afsted med at lave sådan en eller anden spænding, der bare er larm. Altså... Jeg fandt i 80'er-gryden jo som barn, så der kan ikke blive nok sovs. Det er sovs. Og jeg har også det der, det vi snakkede om før, jeg ligger nu, at jeg har set det afsnit, at vi snakkede altså, om guitarlyd på et tidspunkt, det er meget. Men jeg kan godt lide det her. Når det smelter, det brækker sig, det kan det følge med. Jeg kan godt lide den der herrelyd. Og det, så nu har jeg mærket, hvad jeg skal spille, så tænker jeg. Jeg improviserer ud fra et emne, nemlig det at spille solo, som gør, at jeg har snakket om det før. Det vil sige, at jeg har spillet over de her typer akkorder og den type gruppe, noget, der minder om før. Så har det ikke en fornemmelse af, hvad for nogle ord jeg vil bruge, og jeg har i hvert fald ikke en fornemmelse af, hvor jeg gerne vil hen. Men det, jeg siger, er noget, jeg improviserer og finder på lige her nu. Hvis jeg i stedet for havde forberedt en tale derhjemmefra, som jeg sagde, nå, men jeg spiller solo, og jeg selv så den her foran mig, så ville det være det samme, som jeg havde lyttet en solo af, eller jeg selv havde skrevet en solo, som jeg så spillede for, at jeg genskabte det. Det kan fungere nogle gange, og hvis man har en speciel opgave, så kan det være det, man skal. Men det er ikke det, jeg synes, der er sjovt. Jeg synes, det er lidt sjovt, det der med at trække vejret, og så hoppe ud, og så gå på, kan jeg svømme i dag igen også? Jeg synes, det er spændende. Og jeg synes, det er spændende at prøve at lave den her fortælling her og nu. Og det vil sige, at i gamle dage, der havde jeg sådan nogle gode startings. Hvis jeg startede med noget, så vidste jeg, at jeg kom godt for mål. Og så kunne jeg følge op med det, der skulle følge op med den der. Og så kunne det være, at jeg kunne spille det der, hvis jeg skulle imponere nogen eller et eller andet. Og så pludselig, når man havde spillet de der fem licks, der lød godt, og man spillede alt muligt andet bagefter, så lød det pludselig som Søren Reinhold, der bare stod op og forbrugede rundt, og så kunne jeg spille et eller andet indløb igen, så der gik formkursen op og ned. Nu prøver jeg at lave sammenhæng i stedet på den måde. Og det, jeg har også øget den tilgang virkelig lang tid. Fordi så nemlig, du siger, hvad gør du nu, hvor jeg bare tænker, hvad gør jeg egentlig nu? Jeg prøver at sige, hvad hører jeg? Er der et eller andet, der inspirerer mig? Er det en eller anden frase? Hvis Simon slutter, må jeg sige, bager det eller dumme? Nå, så er det måske... Altså, tag den frase og tage udgangspunkt i den, og prøve at sige på den, hvor kan jeg så komme hen med den? Fordi jeg prøver at lave sammenhæng i det. Fordi hvis jeg ikke laver sammenhæng i det, så bliver det det samme som hvis jeg sagde, jeg skal lave klinik i dag på en vigtig guitar show. Jeg må hellere forberede to helt vildt komplicerede sætninger, som jeg ved, lyder helt vildt imponeret. Så kunne det være fedt, hvis jeg sagde en sætning på fransk også, så fik jeg også lige at vise det på fransk. Og så skal jeg også lige droppe nogle ord for en eller anden opskrift på, hvordan de laver mad på Noma, fordi de virker super kulturelle. Det ville være det samme, som hvis jeg havde indløbet fire totalt lærerhøjsliks, som jeg skulle vise, fordi så tænkte jeg, åh, han spiller fedt. Men jeg synes ikke, det virker. Og det kan godt være, at nogen sagde, åh, kunne I høre, at jeg også snakke fransk? Ja, gud, men vil det være sjovt at høre på? Nej. Og vil det give mening for jer? Nej. Så derfor så prøver jeg at sige, at det kan godt være, at jeg hellere spiller simpelt, men at tilgangen til en, at måske giver en eller anden sammenhæng, og så kan det være, at man pludselig bliver grebet. Så nogle gange så, wow, der bliver man lige inspireret, og måske spiller Simon en eller anden tone, der svarer, og så kan vi gå det over, så sker der et eller andet her nu, der gør, at det bliver meget mere spændende for jer, fordi det er en fortælling. Fuldstændig som, hvis jeg sidder og fortæller noget, så enten så sidder nogle af jer og nikker lidt og siger, den næste sætning, jeg sagde der, den havde jeg også set komme. Den næste sætning, jeg sagde der, den havde jeg også set komme. Jeg er enig eller andet. Så kan vi kommunikere med på den måde, eller også så bryder jeg pludselig på en anden retning, så bliver jeg i stedet for, nå,
hvis jeg siger... Og han gik nedad i stedet for dalet. Han går sikkert opad. Og pludselig, gud, han gik nedad. Ej, det var sjovt. Så bliver I overrasket, fordi I bliver tvunget til at tage stilling. Automatisk tvinger jeg til at tage stilling ved at prøve at lave en sammenhæng. Mere eller mindre bevidst tager I stilling, og så tænker jeg, det er stadigvæk søndag morgen, og hvad det nu kan være. Men jeg forsøger i hvert fald at lave noget, der kan opfordre dig til at tage stilling. Og så kan det være, at jeg bryder det og overrasker jer, så bliver jeg forhåbentlig lavet ind til det godt eller andet sprog. Eller også så sidder I og siger, at det havde jeg også regnet med, det var fedt nok, men vi snakker samme sprog. Så synes jeg, at det er det mening. Ja. Ja, nu er begge to uafhængige af hinanden sidder også og siger, lidt til Simon, at du kører lidt noget enkelt og lidt over et greb eller et tema. Du siger også, at det behøver ikke være det svære. Er det ikke det, jeg, eller kan det være jeres udgangspunkt? Fordi det behøver ikke være svært, for at skal lyde godt, det lyder. I sidder bare og hjælper os ting af, så lyder det jo en skide fedt. Man behøver ikke søge det svære, eller hvad? Men det er jo tit det svære, der ligesom gør, med det, der kan bekræfte den lille dreng ind i en og klappe ind på skulderen. Man er alligevel dygtig, man har lavet sin rigsolo, man har øvet sine ting, og man er blevet god til det. Så derfor til kvinderen være frisk, at sige, selv så gør jeg det, jeg selv bruger, men jeg er nok dygtig, jeg kan udføre den her tredobbelt salte med skrue eller et eller andet. Men hvis det ikke lyder godt, så er det faktisk fuldstændig ligegyldigt. Så der er fuldstændig spot on til lige. I gamle dage, hvor jeg tit blev hævet ind for at spille solo på forskellige produktioner, eller hvis jeg spiller på en anden produktion, så var det jo fedt med en solo. Og fint nok. Så min tilgang var, at jeg kan ikke starte track helt fra start af, så prøver jeg at finde lyden, og retter lidt til undervejs, og sådan noget. Er det bedre for lyden? Og ja, men det går okay. Så nåede man til det her solo, og så spillede jeg solo. Og så sad folk tit bag efter sådan, jo, det var meget fedt. Det var cool. Jeg tænkte på, kan du ikke lave noget, hvor du også... hvor du også bruger armen her, ikke? Og putter den ind og sådan noget. Jo, det kan godt, så spiller jeg en ny solo, altså. Fedt. Kunne du ikke også lave noget, hvor du så også laver en sjov tab-ting eller noget? Så putter jeg lidt tab ind, og så både armen og tab. Fedt nok. Så kunne det være fedt, hvis der lige kom et eller andet blærerøst det sidste eller andet. Fedt nok. Så fik man ligesom lavet alle de der elementer, så til sidst satte du fedt. Han starter med armen der, og så kommer han op på den høje tone, så lader han tat, og så slutter han lige solen med det der. Fedt, vi fik den der solo, vi fik. Super, tak. Så for sjov, kan vi ikke lige, kan vi for sjov, jeg ved, du er glad med. Kan vi ikke for sjov bare prøve at lige høre first take igen, hvor jeg bare spiller den i tracken? Jo, det kan vi godt, hvis du gerne vil det. Okay, lad os se. Kan du tænke for tracken? Ja, det kan vi godt. Så tjekker vi den. Kan vi lige høre den igen? Ja. Og, ja. Jeg kan ikke huske en eneste gang nu, hvor den der konstruerede smart solo er kommet på produktionen. Det har altid været første til eneste. Som var lidt mere... Nå, det kunne man sidde og spille, men det var inde i tracket, det var inde i sangen. Og det hang sammen med hele melodien, fordi det var også det, Simon snakker om. Jamen, hvor stemningen her nu, hvor rammer man det, i stedet for at man spiller et eller andet vers. Det er sjovt at øve i starten. Nogle gange er det også det, der fungerer, nogle gange er det der... Fordi det er jo ikke forbudt at snakke fransk. Det er jo ikke forbudt at bruge alle de der vilde ord og sige det der. Og de er super fede i en sammenhæng, hvor de giver mening. Altså, så kunne man jo ikke sige det på en anden måde end det. Altså, det behøver ikke at være kompliceret. Det synes jeg også, hvis verdenshistorien viser jo, at alle de soloer, man kan huske, og man kan nynne, de var ikke svære. Altså, det var ikke bare ikke. Altså, jeg tror, at jeg efterhånden... Det kan mange lære at spille, vil jeg sige, ret hurtigt, men der er en, der har skrevet det i morgen, og sådan er det bare, det er det bare at tjene. Altså, og han har også spillet rigtig mange af de der ting, og han kan jo også gøre nogle flashy ting. Det er aldrig det, der er det første. Altså, ja, så det sidste spiller, jeg vil sige, jeg synes, det handler meget om, at for mig handler det meget om dynamik. Og når jeg spiller noget, jeg synes, det er virkelig vigtigt at spille, fordi jeg har dynamik, der er den samme hele vejen, så kan jeg nemlig godt tænke, hold op, det gik sørme stærkt og alt muligt. Og vi sidder jo, uanset hvad vi siger, så sidder vi jo og øver sådan noget, altså sådan noget, der siger... Vi øver sådan noget. Men det gør alle
spørgsmålet lige kommer. Jeg har sådan tænkt det der med at spille hurtigt langsomt. Jeg ved ikke om nogen har hørt mig sige det før, men det lyder jo helt selv til en idiot. Og det er fordi, jeg synes det er vigtigt, at man spiller, at der er temposkift, det kan jeg godt lide, men jeg kan ikke lide, at det går så hurtigt, som man ikke kan høre det forår. Så hurtigt langsomt er for mig sådan en, det kunne være, så er det løb fra bund til top. Så hurtigt går det ikke. Altså det er jo ikke at... Her kan man nærmest ikke høre tonen. Jeg kan så lige nå at høre, hvad fanden foregår der lige. Og jeg synes egentlig, at, at hvis man kan forstå, hvad der foregår, giver mening. Altså, nå at høre tonerne, så kan det hurtigt være meget fedt. Hvis det bare bliver... Ja, og nogle gange kan også være så meget forbrænding på, så man kan godt høre plektret, der bare siger. Men man kan faktisk ikke helt høre det. Jeg så en eller anden... jeg elsker faktisk pengene, fordi jeg... Men jeg så sådan en transkription af, at han havde spillet, bare han spillede nærmest alle toner, tror jeg, fra det, jeg ikke har her og så dermed til. Hun gik bare så hurtigt, så det var nærmest bare sådan en lang strøm. Og det kan man jo, hvis man spiller hurtigt nok, så kan man jo ikke nogen valg. Bare man slutter på. Så derfor kan man godt sætte mest om det, synes jeg. Ja. Jeg synes, det er interessant, at du siger, at vi øver, at vi spiller hurtigt. Øver I? Sådan? Jo. Vi sladrer ikke. Vi kommer ikke ud af det her år. Men det interessante er, hvorfor gør man det? Fordi... Jeg tænker bare, at det er for at få overskud. Ja, lige præcis. Fordi jo hurtigere du kan spille, og jo længere du kan spille, jo langsommere går det langsomt også. Forstået på den måde, at hvis jeg sidder og øver den her frase og får den rigtig, rigtig op i tempo til sidst, når jeg så sætter den ned i mit starttempo, så lige før jeg føler, at jeg kan nå at sætte kaffe over med tone 1 og tone 2, ikke? Jeg kan i hvert fald nå at smage på den efter tone 2 inden tone 3. Men det betyder jo også, at jeg har set så meget overskud til at tænke, nå, jeg glider op på den der tone, og jeg glider ned på den tone, jeg laver den der tone lang, jeg laver den der tone kort, jeg laver vibrato på den, jeg kan nå at tage stilling til alt det der. Det er ikke nødvendigvis sådan, at jeg sidder og gør det bevidst under hver ene. Vi sidder heller ikke, og hvis jeg sammenligner det med, at jeg snakker tale før, så sidder vi jo heller ikke og laver stavekontrol på hver ord, vi siger her. Men vi har en fornemmelse af, hvordan vi staver ordene, og vi tager stilling til, hvordan vi udtaler og sådan noget. Det er det samme, jeg gør, når jeg spiller ubevidst, fordi jeg har stavet til de her ting mange gange. Så er der overskud til at tænke over, fraserer jeg den her godt, laver jeg den her tone lang, skal jeg videre til den, skal jeg vende på den, skal jeg lave vibrato, eller skal jeg ikke vibrato. Fordi de soloer, der rammer mig, jeg kan ikke sige, hvor bevidst det er, men det er der, hvor jeg føler, at hver tone er der kælet for på en eller anden måde. Eller hver tone er der... Hvis jeg hører en solo, og pludselig opdager, når soloen er forbi, at jeg bare sidder... nu skal jeg trække vejret, at jeg nærmest sidder højt. Hold vejret i 8 takter eller 16 takter, eller hvad man siger. Og så er der virkelig kommet noget ud der. Hvis jeg bare sidder helt almindelig og tænker, du vil gå og vandre nu, eller skal du spille på Facebook, så ved jeg i hvert fald, at det kan godt være en imponerende solo, på ingen måde. Og det er det, jeg synes, der er vigtigt, det er, når solen rammer. Men det er også det, der kan være svært, når man sidder for sig selv, sætter et track på. Også fordi, der er den store forskel, at hvis vi sidder for os selv og siger, at det kan være, at vi skal spille tonen til det her, så er der ikke nogen, der står og siger, hvor det kan være, at husbrugen siger, har du hentet børnene, eller det er din tur til at lave mad, eller et eller andet, hvis man sidder og arbejder hjemmefra. Men ellers er der ikke nogen, der sidder og siger, at du skal levere nu. Og det vil sige, så trykker man med kort, og så kan vi meget vel blive, når nu giver jeg skud, jeg synes ikke rigtigt, at jeg har følt noget der, jeg giver lige skud igen. Næste gang man kigger på skærmen, så er der lavet 42 takes, og man synes ikke rigtigt, man har følt noget af nogle af de 42 takes. Man må hellere lige sidde og lide dem igen. Så kan man være sådan lidt småsavlet og bare tænke, hold kæft, det hele lyder super dårligt, altså fordi man mister energi. For det andet, hvis Simon kommer over til mig og siger, du skal spille solo på det her og sådan noget, men vi skal altså videre til Copenhagen Guitar Show, så du har et skud. Nå, okay, så strammer man sig an på en anden måde. Og så det kan være en sovepude at sidde for sig selv, men man får øvet rigtig, rigtig meget. Og derfor er det nogle gange super fedt, og så kan sige, nu gælder det. Og der, når du laver YouTube, så er det jo sådan, du sidder måske og finder, når jeg skal spille eller andet, nu tænder jeg på kameraet. Det er jo lidt det samme, som du siger, okay, vi trykker med kort, nu kører vi. Altså,
når jeg laver det, så kommer der jo et eller andet ind ad døren, et eller andet pedalværk, eller noget, der kan sige en eller anden lyd. Det kan sige et eller andet, og så tænker jeg, hvad siger den mest af? Altså, så den der, så tænker jeg, okay, hvad har lavet den over, der siger den? Altså, den, hvor det er sådan lidt, hvis det nu var det lægede, for eksempel. Hvis det nu var det lægede, og så bliver jeg inspireret af det, så tænker jeg, hvad kunne det være? Okay, der kunne være et eller andet der. Der var ikke meget melodi, men alligevel. Så indspiller jeg det. Altså, sådan laver jeg det, og hvis nu jeg har set det, så kan jeg også nogle gange tænke, okay Simon, det var nok ikke noget at tænke allermest over. Nej, nogle gange er det sådan, men der var stadig noget musik. Og andre gange, så har jeg blevet inspireret af noget at tænke. Det du laver, det er måske meget fedt, og så kan man måske også høre nummeret længere, og jeg har synes, jeg har været lidt op at køre over mig selv og tænke, hvor kæft du er god i dag. Så bliver nummeret lidt længere, og så spiller jeg lidt bedre ting. Så det er meget, men det handler om at lytte til ting og sige, hvad giver det mig lige nu her? Jeg bruger cirka en dag, har I set nogle af de her videoer, der er nogen, der har set noget, jeg har okay. Jeg bruger cirka en dag på at lave det. Så hvis jeg får en eller anden det, du sender døren, så bruger jeg en dag på at lave det. Skrive et nummer, lave bas, trommer og ja, og det var ikke om det, men jeg sætter hurtigt track op i sådan et superior drummer, eller hvis vi kender noget andet. Noget, der har en trommeslager. Digital trommeslager, hvor man lige kan trække nogle grooves op, som spiller et eller andet. Så er der en trommeslager, der spiller. Altså en trommer. Og så tænker jeg, hvad kan man spille over det? Så finder jeg et eller andet, og det kan man godt spille. Der er nogle akkorder, så spiller jeg typisk 2, 3, 4 akkorder, eller meget simpelt. Og så... Sådan laver jeg det. Det vil sige, det er første indskydelse, når jeg siger, se hvad det laver, så er det første indskydelse. Så jeg har fået med en eller anden produkt, det er det, I hører, fordi jeg har ikke tid til at sidde og tænke, det kan også være noget andet, eller noget tredje, eller noget mere. Og nogle gange er der virksomheder, som siger, kunne du ikke lave 8 forskellige sange til den her? Det er bare rigtig dejligt. Nej, det kunne jeg ikke. Og det vil så tage 8 dage, og det har jeg så ikke. Så det bliver sådan lige mit første skud. Nogle gange så skriver de til mig, det var sjovt, du valgte at gøre det. Vi havde set det som sådan en lidt mere sådan en helgerock-pedal. Du spillede bare sådan noget nærmest pop eller blues i eller andet. Ja, men det var sgu lige det, den sagde jeg, da jeg synes, jeg tænkte det. Så må de få en anden, der kan spille Ramsvejen til at gøre det. Jeg blev lige inspireret af det, Simon han sagde, fordi du spillede et eller andet med de toner der. Den for at finde en støjfe på det, at vi siger, så vil du indlade det og bygge det. Der er jeg typen, der gør mig. Jeg øver det der med at sige, at improvisere. Jeg øver vildt meget det at improvisere, og tvinger mig selv til at improvisere, tvinger mig selv til at spille nye ting. Fordi hver gang jeg sidder derhjemme og prøver at gøre det, og det ikke lykkes, så ved jeg med det samme. Det kan jeg ikke lykkes. Hvis jeg ikke kan spille det der rundt, den akkord, eller det der groove, eller den der skala, eller et eller andet, så det er det, jeg skal øve. Jeg finder hele tiden ud af, hvordan jeg skal øve, eller hvad jeg skal øve med. Så det vil sige lige så snart, at hvis Simon og jeg hvis vi skulle spille noget sammen, og Simon sagde, at vi starter med at spille det, og du spiller den der akkord, så vil jeg vide, den der frase, det bliver med det samme ved, den registreret på min harddisk, som det er temaet. I hvert fald lige dagens tema for de næste 3 minutter, eller hvor lang tid nu er. Så er det den, jeg tager til udgangspunkt. Og den skal jeg så kunne spille overalt. I overalt i skalaen, overalt på grimmerne. Så jeg kan spille den fuldstændig frit. Og hvis jeg så bagefter pludselig siger, jamen gud, der kommer et B-stykke. Det er først der soloen, der skal komme. Der kommer den over en... Der kommer en A7-prospekt, der leder til D-hånd 9, så skal du lige spille den over en A7 altereret også. Det gør jeg ikke i mit rum. Så skal man kunne spille den over det. Fordi hvis jeg ikke kan det, så ved jeg, nå, jeg kan spille den her figur på Romola-kortet, jeg kan ikke spille den over Duba-kortet, eller jeg kan ikke spille den over en Mars-7-kortet, eller jeg kan ikke spille den over en altereret kort. Ergo. Næste punkt på min mentale øvelse, det skal jeg øve. Og jeg skal øve det, så jeg kan spille den lige så godt som jeg. Når det her lyder godt, så hjælper det ikke, at jeg siger, er I derude af Roskilde, og så næste figur bliver.
Fordi så går der cirka 4 sekunder, så alle folk vendt sig op og sagt, skal vi gå ned og se, om jeg er kommet kaffe ned i kiosken nu, eller kunne vi ikke være over på den der stand, der er det overstedet for, så får folk væk, fordi de gider ikke høre på, at jeg sidder og øver mig, når man er kommet på den show. Vi vil gerne have varme. Hvis I kommer for at høre en klinik med os sidde og snakke, så skal vi jo ikke sige, hvordan staver vi en klinik? Altså, så vil vi gerne høre, at der kommer et eller andet, som vi på en eller anden grad kan tage med og med inspirere af og sige, åh, sådan kan jeg i hvert fald ikke gøre. Jeg gør i stedet for, og så er I jo alligevel andet at få noget ud af det, så finder ud af, at I ikke vil. Okay, så sidder med en masse spørgsmål. Der er nogle af jer, der ser lidt bekymret ud, er det bare noget? Skal vi være bekymret? Er det fordi, I er trætte, eller er det fordi, I virkelig er over? Når jeg laver en solo, går jeg så mest op og spiller den over forskellige akkorder, eller hvad det er mest til tonarten, som har den skal. Akkorder? Hvis du spørger mig. Og det er nummer, vi lige spillede til at starte med, der er ingen tempo. Og det vil sige, det er også det, vi er med. Man kan godt... Jeg synes, at man skal gøre sig en tjeneste, så det er nummer, som Søren faktisk skrevet, vi spiller lidt senere, forhåbentlig, hvis vi ikke er. Der er nogle akkordskift, hvor jeg vil sige, at hvis man markerer de akkordskift, så får man for det meste et bedre lag, synes jeg. For eksempel så... De der akkordskift, det er der, hvor den tone er, som man ligesom ikke kan undgå at høre, hvis man ikke bliver bare... Det er min kontakt. Så. Den tone, hvor man det var så fedt, okay. Så var det sådan, den der måtte. Den er lige en grad, og så er det meget. Ja, hvis I hører, så er det ikke mindst på grund af min glitter. Hvad hedder det? Den bliver både ramme. Altså... Det lyder som, hvis tårer var ude, eller hvad er det ikke engang? Og så altså, det her... Hvis der er en meget akkord. Den her er sådan ret karakteristisk, og det er jeg er helt vildt. Jeg er sådan en smule bedrøvet type, åbenbart. Jeg kan godt lide, at det giver sådan lidt følsomt noget, synes jeg. Jeg prøver faktisk altid at ramme lige her. Så hvis der er en karakteristisk tone, typisk så har I, hvis det er den nummer, jeg skriver. Helt standard. Så kan man sige, den kender jeg, der kan man jo virkelig bare spille. Kommer en eller anden akkord, der har en tone, som ligesom siger, her kommer jeg vil gerne lave en... Så vil jeg gerne prøve at spille noget af det, for ligesom lige sige, hey, jeg ved godt, at nummeret har andre akkorder end mig, eller hvad der er. Og jeg synes også, det er det, der gør, at de her ledetoner bliver gode. Så jeg vil sige, over akkorderne, det er jo altid ud fra en skala af en eller anden art forhåbentlig eller en tonalitet, men over akkorderne, prøv at ramme de her akkordtoner, der er de forskellige, og så sige, hvordan kommer jeg hjem? Og hjem med hjem, mener altså hjem på en A-mål, eller hjem på det der med at komme hjem, kan godt blive sådan en lille smule træls, hvis man altid kommer hjem hele tiden. Altså, lige meget, hvad man har spillet. Jeg tænker, man skal have en hjem hele tiden. Er det ikke? Så det kan også blive sådan lidt irriterende, det der med hele tiden, at du starter der, så går man ud, og så kommer man hjem. Det er svært at komme videre, ikke? Jo, men det kan ligesom lukke sig selv. Man gør sig selv en stor tjeneste ved at vende sig til at høre, hvordan alle toner lyder forhold til akkorden. Og have modet til at sige, nå, det kan godt være, at jeg har en A her. Jeg har med at sige, at spille fra, så du skal rykke den overalt og spille den frit ved det. At der nemlig, hvis du, det kan nogle gange låse en, eller tage en væk fra at tænke skala og mere ting. Hvordan lyder den her frase i alle mulige forskellige steder? Her lyder den godt, her lyder den lidt farlig, her lyder den kom nok rigtig, rigtig farlig. Men hvis man vender sig til det, altså første gang jeg smagte den lige ud, så tænkte jeg, der er lidt galt. Det smager overhovedet ikke, sådan gummibamser, jeg ellers synes, at det er rigtig fede på det tidspunkt. Men nu elsker jeg Olimus, nu elsker jeg Gidus. Der er mange ting, man skal vende sig til, og det samme skal man vende sig til med,
men nogle af de her tonaliteter, ikke, så kan være super komplekse nogle gange. Prøv for sjov at spille en A-mål superkort. Fordi hvis jeg bare spiller A-mål pentatonen nummer 1, performance-faktor, den faldt helt vildt meget ned, så blev det øvesøren, der sad i stedet for at stå og spille en eller anden solo. Men hvis man holder det med nogle redskaber på pentatonskalaen, som de fleste af os kan, i en eller anden omlægning, i en eller anden grad, så kan man holde en høj, høj energi. Og her så vil jeg sige, for at vende tilbage til det spor, jeg er i den grad bevidst om akkordtonerne, hvor de ligger henne, hvad det er for noget, hvilken funktion de har, fordi det er dem, der kan vise, du siger, at man kan spille fuldstændig mørke sort over et eller andet, og det er helt ude, hvis du ender på en akkordtone, så tænker man bare, øj, han har godt nok kommet til at tage meget jazz i morgenkaffen her i morges, men han slap afsted med det, fordi man kom hjem på en tone, der var okay. Så kan man diskutere, om man kan lide det eller ikke lide det, om det er god smag eller ej, men man slipper afsted med det. Hvis man spiller super, super fedt, man ender på en tone, der bare ikke passer til akkorden, så er det lige hvor fedt, man har spillet ind, så det ser jeg op. Hvor mange Lukather-fans har vi? Stig Lukather? Jo, ja. Okay. En af de ting, som jeg godt kan lide ham, det er, at han spiller jo rigtig meget over akkorder, som jeg oplever. Han spiller ind og ud af akkorderne, og det er det, jeg starter med at sige med det der. Så der spiller han rigtig meget. Og det er egentlig et spørgsmål om at vide. Jeg er her, men... Det kan noget, altså. Og det er egentlig alle de der ekstra toner, der kommer ind, men han er jo hele tiden hjemme. Det gør man aldrig, fordi han ved altid, hvornår han kommer hjem igen. Det synes jeg egentlig er vigtigt. Altså, hvis du ved, hvor akkorderne ligger akkordtoner, så kan du netop som Søren sige, tage de der ekstra toner, som jeg synes er sjove. Og det er altid det, der falder på røven over en guitarist, der kan det. Og tænker, åh, det skal jeg kunne, det der. Så sidder jeg og spiller et andet. Det er jo samme med de der country dudes, der sidder og laver det der, som jeg overhovedet ikke kan spille. Der er jo rigtig, rigtig mange formatiske toner i min. Så selvfølgelig hurtigt, men de kommer hjem hele tiden. Så det er bare fedt, at de kommer hjem, og der har lavet af det, sjovt. Ja, en lille sidste ting med det der med akkord, altså skala, som du spørger du også til. Nu spiller vi jo C-mål. Vi kan sige, der hvor jeg synes, at skalaen bliver vigtig, det er, var der ikke en D-mål i det, vi spillede. Men hvis der havde været det, jeg spillede. Hvis I skal få spille med, så er det ved at være. Ja, skal vi gøre det?
Apropos det der med at spille en halv tune på kender, nogle af jer kender en nu afdød guitarist, der hedder Chuck Lloyd. Super fed. Tjek ud, hvis I er bare til sådan noget, der minder om sådan noget smooth jazz funk eller andet. Han lavede, alle folk begyndte at være super aktive på YouTube og lægge alle nye videoer. Så lavede han også en Chuck Lloyd masterclass, lille videoer, og bare tænkte, åh, fedt, det glæder mig til at se. Og så sad han helt op og rådte. Kender I det der, når man spiller en halv tone ved siden af? I skal spille A-mål, og så spiller I den her. Nej, så spiller I den her tone. Hvad gør I så? Så skubber I til guitaren. Senere hen så studerede mere for det. Han er super. Han har super fyr. Det var rigtig fedt. Det var ligesom han så. Alle jer, der sidder der på YouTube og gør så kloge. Så vil det bare gå. Så husk at spille noget god musik. Og så det andet track, som vi sidder og lavede alle de her ting til, det var ikke det, jeg lavede. Det er sådan lidt mere popsangsagtigt et eller andet, men hvor der også er masser af roller.